Kom nu, drenge. Positiv. Kom nu, vi kan godt. Kom, Hjelpe. Kom, Hjelpe. Ja, kom, Hjelpe. Nej. Og spil. Ja, det er fint, det der. Yeah.
Nej, nu gør han det kraftigt mig igen, altså. En klokken, mand. Du vil stå derinde, mand. En kraftigt, har de ingen sans for, når man spiller. Det er ingen gang, han kræfter sig ind og skubber lige ham. Er du okay, Sebastian? Thank you.
vores. Kom nu. Spillebold. Det er en rigtig aflevering. Kom nu, Valde. Kom nu. Valde, roligt. Valde, vi skal have Pontus på nu. Kom, Jeppe. Vi skal have Pontus. Kom nu, bevægelse! Tiger! Kom op igen, Alexa. Det er godt, det der. Kom nu, drenge, kom nu! Vil vi have den sejr nu? Så kom! Kom nu, og vi bygger op, drenge, og flot. Og sådan helt op og lidt til. Ja, det er fint, det der dejligt, de agerer jo til i går.
lige komme ind, du frisk. Vente, lige et par meter længere tilbage. Tante, det skal være vores. Din den der, Alexander. Kom, næste mand. Og rundt. Kom, kom nu, hjælp Ejvind. Thank you.
kom, kom. Og herudad, herudad, Mikkel, herudad. Mikkel, du har masser af plads herude. Mikkel, du følger med tilbage, Mikkel. Du følger med tilbage. Kom, kom. Og så åbner du herude, Mikkel. Så åbner du herude.
Værsgo, flot, Philip. Fis ham ud af, kom. Kom nu ordentligt, Jeppe. Kom nu ordentligt, afleveringer. Kom nu fremad, Mikkel. Mikkel, herud af. Hold lidt på fløjne, dreng. Mikkel, når du får de her, så er det bare opad. Kom nu fremad. Kom nu, Kasper. Kom nu, Kasper. Ja, sko. Thank you.
alleine, da haben wir als einen. Sebastian, du er så klar, at du står her og ikke dernede. Kom nu, kom nu, Alexander. Kom, vi skal vinde, der er en anden bold. Outside. Nej, vi bliver altså nødt til det, hvis vi vil have den sejr. Kom, kom, spille den op, spille den op. Spille den op, tænker den op.